Hej unger, i dag skal jeg vise, hvordan I laver retvinklede trekanter i GeoGebra. Derudover vil jeg også vise Pythagoras' læresætning, altså at kvadratet af den første katete plus kvadratet af den anden katete er lig med kvadratet af hypotenusen. Når vi skal lave retvinklede trekanter, så er det rigtig vigtigt, at vi tager udgangspunkt i det, vi kalder en vinkelret linje, for den sørger for, at uanset hvad, så har vi hele tiden en ret vinkel imellem de to kateter. Den første, jeg vil lave, det er, at jeg vil vise jer, hvis vi kender de to kateter. Jeg kan lave et linjestykke med en given længde. Lad os sige, at den ene katete er 5. Så sørger jeg for nu at lave en vinkelret linje. Så jeg ved, at der er en ret vinkel imellem den ene katete og den anden katete. I stedet for igen at lave et linjestykke med en given længde, så vil jeg hellere anvende min cirkel ud fra centrum. Lad os nu sige, at den anden katete er 4. Så viser den her cirkelbue alle afstande med 4 fra B og ud til cirkelperiferien. Så derfor så sætter jeg et skæringspunkt imellem G og C. Nu er der afstand fra B til C 4. Det kan jeg udnytte, og nu kan jeg egentlig bare forbinde mine 3 punkter, for nu har jeg en katete, eller rettere 2 kateter, der står vinkelret på hinanden, og dermed har jeg en retvinklet trekant. Jeg fjerner lige keglesnittet, og jeg fjerner lige linjen, og nu har jeg en retvinklet trekant med kateter, der er 4 og 5. Og bare lige for at vise, at vinklen er ret, så sætter jeg lige vinklen på. Det er den nu. Det er, hvis du kender 2 kateter, så kan du altid lave den retvinklede trekant på denne her måde. Det næste, jeg vil vise, det er, hvordan gør man så, hvis man ikke har en retvinklet trekant, eller ikke har de 2 kateter, men en katete og en hypotenuse. Jeg angiver igen den katete, jeg kender, i det her tilfælde er den 3. Og jeg vil nu gerne lave en hypotenuse, der er 5. Men igen, så laver jeg lige min vinkelrette linje, fordi jeg har brug for et skæringspunkt på et tidspunkt, hvor jeg ved, at den er 90 grader. Så går jeg igen ind og anvender cirkel ud fra centrum radius, men denne gang, i stedet for at tage udgangspunkt i B, så tager jeg udgangspunkt i A. Og min hypotenuse skal være 5, og jeg kan se heroppe, der er min hypotenuse 5, og jeg ved, at den er vinkelret på B. Så altså, jeg har en retvinkel trekant, og nu er det igen bare forbinde linjestykker. Fjerne keglesnittet, fjerne linjen, og jeg har min retvinkel trekant, og heldigvis er retvinkel. Hvis jeg skal lave en retvinklet trekant med en given, en given længde på kateten, og med en vinkel, så kan jeg anvende den funktion, der hedder vinkel med given størrelse. Nu kan jeg aldrig huske, om det er mod ud eller med ud, men jeg mener nok, at det skal være mod ud i den retning, jeg har taget. Og lad os sige, at den skal være 45 grader. Det er ganske udmærket. Nu forlænger jeg linjen med en halvlinje. Og laver igen min vinkelrette linje ud på B. Og nu har jeg igen et skæringspunkt. Og kan fjerne min halvlinje. Og nu kan jeg sådan set også fjerne mit punkt, jeg har sat der. Og nu kan jeg forbinde linjestykkerne, og nu har jeg en retvinklet trekant, hvor den ene vinkel er 45, og den anden er ret. Det er ligegyldigt, hvilken af kateterne jeg vender. Jeg kunne jo sådan set i princippet bare dreje den rundt. Jeg ved ikke, om jeg kan få lov til, men i princippet ville jeg bare kunne dreje den rundt. Så det er sådan set ligegyldigt, hvordan jeg vender drejen, og det er lige meget, hvilken katete jeg vælger at tage udgangspunkt i. Jeg kan altid bare omløbe mine punkter ellers. Nå, nu vil jeg prøve at vise jer, at Pythagoras' læresætning viser her i GeoGebra. Jeg starter med et tilfældigt linjestykke. Jeg vil sikre mig, at der er en ret vinkel hele tiden imellem de 2 kateter, så derfor laver jeg min vinkelrette linje. Og jeg placerer et tilfældigt punkt på den her vinkelrette linje, og nu forbinder jeg. Jeg fjerner lige mit linjestykke, så jeg kun har min retvinkel. Det som Pythagoras' læresætning fortæller os, det er, at kvadratet på den ene katete plus kvadratet på den anden katete er lig med kvadratet på hypotenusen. Så derfor har jeg brug for at lave nogle kvadrater, og der kan jeg bruge funktionsværktøjet den regulære polygon. Og jeg vælger det linjestykke, der har min katetelængde, og den må gerne være firkantet. Nu har jeg et kvadrat. Herude kan vi se, at arealet af kvadratet det er 16,88.
Ligeledes så laver jeg det tilsvarende på den anden kateder og på hypotenusen. Det var den første. Så det vi egentlig gerne, jeg zoomer lige lidt. Det som jeg egentlig gerne skulle vise nu, det var at summen af polygon 1 kvadrat og summen af polygon 2 kvadrat er det samme som arealet af polygon 3. Nede i mit infofelt, der kan jeg skrive polygon 1, så jeg skal stave, plus polygon 2, altså jeg plusser polygon 1 sammen med polygon 2 nu, og får den numeriske værdi, som vi kan omdøbe, lad os nu kalde den, det samlede, eller katedernes areal. I vil nu, hvis I er opmærksom, læg mærke til, at uanset hvad jeg gør nu, så vil de to altid være det samme. En anden måde at vise det på, var også at kunne tage katedernes areal og trække fra polygon 3, hvis jeg kan få lov. Det kan jeg ikke, fordi det er bare en numerisk værdi. Men hvis I kigger her, I kan se, at differencen mellem de her to altså er 0. Det er ikke et bevis for Pythagoras, men det er en måde at overskueliggøre for os på, at Pythagoras rent faktisk er korrekt. Vi hele tiden kan se, uanset hvor vi stopper den, at så er det altså det samme. Det var en lille video om Pythagoras og retvinklede træk, og hvordan man laver den i GeoGebra.